Velkommen til den her video. Skal vi lave Wet in the Box? Må godt komme ud nu? Ja. Ikke til den her nu. Ikke til den her nu. Kompres? Nej. Du har 3 gæt. Jeg må lære. Nej, ikke tilbage. Det er noget, du virkelig godt kan lide. Ja. Og jeg virkelig godt kan lide. Kar? Nej. Jeg må sætte et bogstav. Hvad? Tæl det som man skal. Ja. Ja. Hvad er det? Flødeskum. Nej. Pas lige på. Ja, den er lidt til dig. Vi tog den lidt hen til jer nu. Hvad er det? Det er ikke noget, det er en Er det ting. et levende? Nej. Nej. Jo, det er. Nej, det er det. Det er gulde. Nej. Ej, det ved jeg ikke lige helt, hvor det er. Det er ikke. Kan jeg vide, hvad jeg skal putte i det net? Man putter i madpind. Ja, den er lige andet. Det kan man lære. Nej, du må ikke tage den og kigge. Du skal beholde den anden. Ej, hvad er det? Jeg tror faktisk ikke, du ved, hvad det er. Nej, det er fint. Vi henter det er det, Tror du du? kan være. Jeg tror, det er det. Den her. Nej, jeg kan vide, hvad det putter i det næste. Det er sådan noget julemad. Syltekød. Nej, du må nej. Ikke tage den. Jeg tror bare, alle er nogle lavet. Er det remoulade? Det er noget, man får til juleaften. Der er kun et tilbage. Forsøg. Det kan ikke være rigtigt. Hvad er det? Nej. Hvad er det så? Det er sådan noget. Røde remoulade. Nej. Nej, det er sådan noget. Rødkål. Hey, skal jeg vide, hvad det er, der kommer næste gang? Hey, skal jeg vide, hvad det er, der kommer næste gang? Hvad sælger man? Nej. Remoulade? Nej. Ikke gæt tilbage. Jeg vil lige lyst til at se noget. Til nu? Hvad? Hvad til nu? Nej. Du har et gæt tilbage. Det samme. Nej, ikke det samme som der. Det kan det ikke være. Jeg ved det ikke. Må jeg få pas? Du må lukke øjnene. Og så må du dufte til det. Vil du dufte til det? Okay. Ja. Nu ved jeg, hvad det er. Ej, hvad er det, det hedder? Banan. Jeg tror, du kigger. Det gjorde jeg ikke. Man kan se, at Ja. Er det overhovedet? Ej, jeg lover. Jeg lover. Nej, jeg gider ikke. Jeg gider ikke dufte til det. Hvad skete der? Det her, det er en melorm og en græshug. Så du lægger ud. Sådan der. Men vi starter faktisk kun lige med den ene, så det ikke er så svært. Hvad? Det var altid krammer. Okay, er du klar? Vent. Det er en lille ting. Ikke. Det er en melon. Er det ikke? Jo, det er. Det er rigtigt. Nej,
det er en græshop. Nej. Jo. Det var. Tak for at I så med. Kommer jeg så igen i min næste video. Hej!